Ja, så sidder jeg her for allersidste gang i talkshowet Meyerheim ved den orange sofa, og jeg nåede altså aldrig at blive gæst i sofaen. Jeg nåede heller ikke at møde Michael Meyerheim, selvom jeg gjorde virkelig, hvad jeg kunne. Jeg har givet ham en DVD med mig selv på. Jeg har prøvet at være pianist på showet. Jeg har været opvarmer. Jeg har været inde og optræde i selve showet. Jeg har jagtet hans autograf. Jeg har endda prøvet med bestikkelse. Jeg må vist bare indse, at min mission Meyerheim, den er mislykkedes totalt. God, hej Rasmus. Hej. Hej. Dag. Dag. Ja, vi har aldrig fået hils på hinanden. Nej, men jeg har jo set dig. Vil du ikke sige noget? I sofaen? Ja. Jo, det vil jeg gerne. Så det er den, jeg har beregnet til. Sæt den her. Orange sofa. Tak, Mika. Ja. Jeg har bare altid drømt om at blive gæst i den her sofa. Nå, og sidde her og sidde og snakke med mig. Ja. Du har bare sagt det jo. Nu selvfølgelig er du heldig, at sæsonen er slut med, altså ellers så... Skal I lave en sæson mere på et tidspunkt? Det er ikke umuligt. Så kan det være, at vi måske lige ringes ved der engang. Til hver en tid, vi kan da bare snakke om det. Inden jeg går, må jeg så ikke lige tage en selfie? Jo, selvfølgelig. Så tager jeg lige en selfie med mig her. Den bliver da god. Den bliver rigtig god, tror jeg. Ja, den er fin. Ha' det rigtig godt. I lige måde, og vi snakkes ved omkring næste sæson måske. Selvfølgelig, gør vi da. Ha' det godt. Ha' det godt.